Velkommen til Crop Manager. I dag skal vi se nærmere på, hvordan man via jordprøver kan lave tilledningskort til omfordeling af fosforgødning. For at benytte sig af dette, kræver det, at man har jordprøver fra et helt areal, som max. Er 5 år gamle. For at lave dette tilledningskort, går vi over under tilledningslaget og vælger kategorien gødsning. For at benytte sig af den model, kræver det, at fosforværdien i gødningen er højere eller lige med kvælstofværdien. Modellen her kan virke på alle afgrøder, men vi har her valgt en vorbyg. Når man følger den valgte opgave, klikker man på den, og man bliver præsenteret med et tilledningskort. Op i edet her kan vi se, hvordan fosforen bliver fordelt, altså de mørke felter her får 3 kg fosfor, og de lyse felter får 0 kg fosfor. Hvorfor det er så lavt til eller totalmængde, vender vi tilbage med. Ønsker man at justere med den totalmængde, kan man gå herned og omskrive denne udbytte korrektion. Lad os sige 10% og gå ned og beregne tildelingen. Herefter vil modellen her genberegne arealer og komme med et nyt fosforkort, som ses her, at den nu svinger fra 12 til 3 kg fosfor per hektar. Er man tilfreds med det kort, klikker man på tilbage, klikker gennem tildelingen og enten downloader den på USB-stik eller sætter den til maskinen. Grunden til, at den totale mængde var lavere før, skyldes, at hvis man går ind over markanalyse, vælger jordprøver, vælger dem fra 21, som er dem vi bruger her, yderligere klikker på fosfortal for at få tallene frem, kan vi se her under info, samt over i mark 1 her, som er den vi laver tilledningskort til, at fosfortallene på marken generelt er høje ifølge det analysetabel, der er her. Altså at tallene fra analyserne ligger i et højt niveau, og derved konkluderer modellen her, at der ikke er særlig stort behov for fosfor.